Her for lidt af kunne vi jo synge, det er sørme, det er sandt, december. Og sidste år i december havde vi også en butik, og det har vi også igen i år. Nu er vi kommet til Kongensgade, en af de rigtige sådan hovedgader i gågadesystemet, og det er jo dejligt, at vi rykker tættere og tættere på. Sidste år var det første gang, vi prøvede at have sådan en pop-up butik, og det var en stor succes. Det var fantastisk at se butikken, se alle de flotte varer, der var derinde, og se alle de mennesker, der kom og handlede der. I klarede det forrygende sidste år, og det er jeg også sikker på, I vil gøre i år. Fordi ligesom sidste år, så er jeres varer super flotte, og I er nogle dygtige, søde ekspedienter. Når man har prøvet noget første gang, så er man heldigvis ikke lige så spændt, som man er, når man prøver noget anden gang, er man ikke lige så spændt, som man når man prøver noget første gang. Og sidste år var det meget spændende, det her med at åbne en lille butik. Man skulle møde ind om morgenen, man skulle åbne, der var kasseapparat, der skulle passes og alt muligt andet. Og så de mennesker, der kom ind, det var jo odenseborgere, der kom forbi. Og det var noget af det, jeg synes, der var det allerfineste. Det var, at vi kom ud der, hvor ulsanerne er, der hvor de almindelige ulsanere og borgere går rundt, og de kommer ind og handler, som om det var en Imerco eller en Kop og Kande butik, eller en hvilken som helst anden butik her i gågaden. De varer, jeg har, de er jo helt specielle. Og som Lisbeth sagde sidste år, bare fordi man er handicappet, så behøver man jo ikke noget, der er grimt. Og det er jo i virkeligheden rigtigt, når man kommer ind og ser de fantastiske ting, der er lavet herinde, som er lavet med personlighed, som er lavet med særpræg, men som også er dygtigt håndværk. Og det er jo noget, man virkelig kan være stolt af og med at tage med hjem, og også give videre som gaver. Man fandt også ud af, som borger, man behøver ikke være bange for at gå ind i en butik, hvor der er borgere med handicap, der står. Fordi I er jo søde, I er sjove, I er spændende. Og det var rigtig, rigtig rart at komme ind i en butik, hvor der var så meget varme og overskud, når man var ude af andet. Det var godt for dem, og det var godt for jer, for det samme er vi jo en vi i den her by. I lærte også noget med at arbejde sammen, både mellem CSD og Odense Værksted. Nu er det godt nok opdelt i to butikker i år, men derfor er I jo stadigvæk sammen om de her ting. I kan låne ved hinanden, I kan hjælpe hinanden og få vagtplaner og det hele til at gå op. Og det er jo dejligt, at man også lærer hinanden at kende og finde ud af, at der ikke er noget at være bange for, når man skal møde nye mennesker, man ikke har mødt før. Nu er vi her igen. Butikken er åbnet, og jeg håber, I får en fantastisk december her i gågaden. At I er med til at få solgt en masse varer og få nedbrudt en masse fordomme, og I får nogle gode oplevelser, som I tager med væk. Og så håber jeg, at vi kan få det her gå mere permanent med tiden. Det arbejder i hvert fald på. Kurt, han er god til at skubbe på, så vi kan få gjort det her. Og så håber vi på, at der er et lokale ud, så det kan lade sig gøre. Og nu kan I høre, at dørklokken går. Og det er jo rigtig dejligt, det betyder, at der er kunder i butikken. Så have en god handel her i december. Og held og lykke med det hele. Tak.